Journati, det er en journalistisk linje, hvor at, vi arbejder med journalistik og en hel masse forskellige arbejdsformer i forhold til den normale folkeskole. Vi interviewer kilder, vi skriver en hel del tekster, og vi får lov til at udforske vores egne idéer. Vi var med i sådan en mediekonkurrence, hvor vi vandt førstepladsen for sådan en avis, vi havde lavet. Og så skulle vi til København og få vores præmie. Så lavede vi sådan en lille tur ud af det. Ja. Vi stod mega tidligt op, og nu er vi taget til København for at afhente en præmie, som vi vandt i en mediekonkurrence. Vi har nemlig vundet mediekonkurrence til Generation Verdensrum, så nu er vi taget til København for at hente vores pris. På Journal 10, der kan man også have en masse med at redigere og tage nogle billeder, hvor vi nogle gange er på fototur. Ja, nogle gange så kører vi ud i Danmarks skove og ja, får en eller anden, stille en eller anden opgave, hvor vi bare skal ja, løse et eller andet. Tag et billede eller lave et klip. Jamen, i dag har vi været på tur med Journal 10, og vi har været i Aalborg på sådan en byvandring. Vi kan snakke lidt om miljøet og sådan, hvordan man så har været miljøbevidst med sådan med byggerierne, eller de nye byggerier her i Aalborg. Og der var super dejligt vejr. Så bagefter så fik vi tid til at gå rundt og lave vores egne projekter. Og så var der lige tid til en lille is. David, hvad har du købt til morgenmad? Er der nogen, der kan hjælpe os? Jeg har købt croissanter, som ikke er færdige, så de skal bages fast.